synes, at nogle gange der kan være en tendens til, at folk de piver lidt, når de synes, det er hårdt at leve på en SU. Ja, det synes jeg da helt bestemt. Hvor rig er du egentlig? Ja, det er et godt spørgsmål, og nu kan jeg ikke lide sådan på den måde at tale tal, men det er pænt tocifret. Det her det er så mit kontor, hvor jeg plejer at sidde og arbejde. Jeg investerer i ejendom, blandet bolig og erhverv. I dag der har jeg ca. 80 lejligheder i Odense. Men lige herhenne der har jeg et renoveringsprojekt med en ejendom, jeg også er i gang med. Den røde ejendom derhenne, den ejer jeg faktisk også. Udover den her, så har jeg også en, der ligger lige herovre. Den her, den ejer jeg også. Og også den her. Den billigste, det er nok ca. 5.000 om måneden. Og den dyreste, det vil jeg tro, det er 16.000 om måneden. Mit ambitionsniveau, det er jo, at jeg skal have 1.000 lejemål en dag. Tror du, det er realistisk? Ja, ja. 100%. Det er meget, meget simpelt regnestykke. Synes du, nogle gange der kan være en tendens til, at folk de piver lidt, når de synes, det er hårdt at leve på en SU eller den slags ting der? Ja, det synes jeg da helt bestemt. Fordi i virkeligheden, så er det jo sådan lidt mentalitet med, at nogle andre bør sørge for dig. Jeg tror meget, det handler om hårdt arbejde og ofre nogle ting. Jeg har altså i en periode, mens jeg var studerende, der arbejdede jeg altså næsten fuld tid ved siden af min studie, og samtidig brugte jeg 800 kroner på mad om måneden. Jeg begyndte at arbejde sådan uofficielt, da jeg var 10 år gammel, og jeg begyndte at købe min første aktie, da jeg var 15. Der arbejdede jeg faktisk 30 timer om ugen ved siden af til starten af skolen, og så senere nok cirka fuld tid ved siden af gymnasiet og andre uddannelser. Der arbejdede jeg både i Føtex Bistro, og jeg arbejdede som telefonsælger og kundeservice og alverdens jobs. Og da jeg var 21, købte jeg min første lejlighed, og så er det ellers bare gået fremad derfra med flere og flere ejendomme og virksomheder også. Den her debat om billige boliger, der er forskellige ting at overveje. Punkt 1, så er der jo i virkeligheden ret mange tomme lejligheder i en by som København, men der er ikke noget, der er virkelig billigt, fordi København er ikke en billig by. Nogen må måske acceptere, at man kan være i en periode af sit liv, hvor man ikke bor det allermest centrale sted. Det gjorde jeg altså heller ikke, da jeg studerede. Jeg siger det faktisk overhovedet ikke for at være provokerende, men jeg har også ofret mange ting igennem det hele, og ikke bare kommet som en let leg. Har folk som dig et ansvar for at hjælpe andre? Ja, det synes jeg egentlig altid. Altså i virkeligheden, så kan jeg jo godt lide den her tilgang, at man må godt gøre det godt for sig selv, men man må også godt hjælpe andre, og jeg synes i virkeligheden, man har en vis pligt til at hjælpe andre. Hvorfor bygger du så ikke bare en masse billige boliger, som de alle de studerende kan flytte ind i? Man kan jo godt tænke, at vi bare er sådan nogle grådige investorer, men i virkeligheden så skal tingene også hænge sammen. Lige nu, som verden er, hvor det er relativt dyrt at bygge, så er der faktisk rigtig mange byggegrunde, der lige pludselig slet ikke giver mening, om så du næsten fik den foræret. Det er jo endda taget med udgangspunkt i en normal pris for en lejlighed. Så hvis man så samtidig skulle gå endnu lavere, det ville blive tæt på umuligt. Og så kan man sige, jamen så kunne jeg jo være ligeglad, så kunne jeg jo bare miste mine penge. Jamen så kan jeg jo i hvert fald med sikkerhed ikke gøre noget godt for verden. Hvis jeg nu skide godt kunne tænke mig at blive mange millionær ligesom dig, har du så tre gode råd til, hvordan jeg gør det? Ja, du skal først og fremmest være villig til at lægge en indsats og sætte dig ind i tingene. Så skal du være realistisk omkring dine egne evner, og så skal du være langsigtet og vedholdende. Og det sidste er det største problem i virkeligheden. For det ene ting er, at du kommer i gang med at investere, men rigtig mange har ikke modet og vedholdenheden til at blive ved.